Så. Hej og velkommen til. I dag der skal vi lave en lakseflue. Så bag kameraet står Simon, så han er med den her gang. Jeg starter med at brænde en lille krave på et 1,8 mm rør, og her der er skåret et 3 mm rør til i 1 cm og fjernet lidt af det forrest. Skubber det lille rør ind i det store. Kører på nålen. Starter med min bindetråd. Bruger en sort. Lige til at låse. Klipper det overskudene væk. Tjekker at det hele sidder lige. Sådan. Det første vi skal bruge, det er en hale. Der bruger jeg rød fluefiber. Der. Og det kører jeg under tråden op, for let at kunne placere det ovenpå. Jeg går tilbage. Jeg lægger det dobbelt, både fordi så sparer man på materialer, men også fordi så kan man ikke trække fibrene ud, så det holder bedre. Så er det for at det spredes og trykker lige ned ovenpå. Så kører frem. Så har vi dubbing. Her er det en Salmon Supreme dub med lidt forskellige farvespil. Passer rigtig godt til den her brunlige overvinge vi får. Den kan være lidt træls at dubbe med nogle gange. Men det er ikke så slemt som mange andre dubbinger. Så. Kører lidt frem og tilbage for holdbarheden og for at bygge volumen op. Nu lægger jeg halen ned. For at løfte den, så kører dubbingen 2 tørn ind under halen. For at løfte den. I stedet for at man normalt vil have en rib eller andet. Få lige lidt mere. Så. Og ender foran. Inden jeg klipper halen til, der tager jeg og børster kroppen, fordi det kan godt betyde lidt om, hvordan halen kommer til at se ud. Der bruger jeg en velcro-børste. Synes man, der er lige lovlig meget, eller det er lige lidt for langt, så kan man lige fjerne lidt ved at rive det væk, overskudene væk. Trækker dubbingen frem, så halen den er fri. Klipper jeg halen i den længde, jeg gerne vil have. Sådan. Og så vil jeg gerne tapere den, og det gør jeg med en skarp saks. Ved at gå ind på siden. Og snippe i begge sider. Sådan. Der er lige et par lange her. Sådan. Så, det er selve kroppen. Næste vi skal, det er at vi tager et stykke Shadow Fox i farven beige, som vi skal have til vingen. Indtil videre så skal den lige. Vi skal lige have den taperet lidt, så vi skal lige lidt fra hernede i bunden. Så vi starter i midten, og så klipper skrå opad. Først i den ene side, så den anden. Det overskydende, det fjerner vi. Sådan. Sådan taperet. Giver en fin taperet vinge.
Lægger den ind ovenpå. Så binder ind cirka midt på skinnet. Strammer ned. Tjekker den sidder rigtigt. Låser med et par tørn. Så lige børsten. Så er det stadigvæk rigtigt. Den må gerne fylde lidt ud til siderne, så den har en silhuet for fisken, når den ser den nedefra. Det næste vi skal have, det er en stråle angel her. I guld. Gør den op på tråden. Den var lidt voldsom, den her, så den tror jeg lige jeg fjerner. Guld. Gør den op på tråden. Så lægger den i et V ovenpå. Så det ligger lidt bredt. Og låser med et tørn. Den klipper jeg så til i længde. Lige et par millimeter længere end vingen. Så har jeg noget påfuglehul. Bruger 2 stråler til at lægge ovenpå. For at hjælpe med taperingen oven på vingen. Dem lægger jeg igen lidt ligesom V og lidt længere end vingen. Hvis de ikke helt vil, så kan man bruge neglen lige til at bøje dem lidt sådan. Lige lovligt meget. Så holder vi den lige ud igen. Så kan man tage at lægge ovenpå. Så tager vi den anden side. De har et naturligt bøj, og det er det jeg prøver at starte med at udnytte, for om de følger vingen. Hvis de ikke helt gør, så arbejder vi lidt med det. Sådan der. Så lægger de ovenpå. For at sikre det hele vi lige har bundet ind, så tager jeg lidt superlim på tråden, tager nogle tørn. Sådan der. Så kan vi skære alt det af foran det her, uden at der sker noget. Vi går ind og skærer skinnet. Det overskydende af påfuglehullen på en gang. En skarp skalpel. Det vil som regel være en god ting at have. Men man skal passe på, at man ikke skærer ned i plastikken. Så går fluen i stykker. Sådan. Som det sidste, eller anden sidst, skal vi bruge en bejsbrun fjer i grizzly. Jeg synes det passer godt som en blanding af kroppen. Og der vender jeg den matte side af fjeren ind mod fluen. Med tjavsen stikkende fremad. Sådan der. Tager et par tørn, så vender jeg den lille del her tilbage, for at sikre, at den ikke går nogen steder. Giver den et par tørn, inden jeg så fjerner den. Jeg gør sådan der. Tager lige nogle tørn frem, for at gøre det lettere at arbejde. Så bruger jeg kanten af min haleklemme lige til at lægge nogle af fibrene ned på fjeren. Så ligger de lidt pænere. Fjeren den er altså så stor i det her tilfælde, jeg ikke behøver en haleklemme. Så skal vi så bruge en 4, 5, 6 tørn, alt efter hvor meget man nu synes, der lige passer på fluen. I forhold til vingen og hvad man selv er til. Og jeg synes, det passer sådan rimelig. Prøv lige et tørn mere. Det er lige voldsomt nok. Der.
sekund, uden at fange alt for mange fibre. Et par tørn. Sådan. Gå ind og klipper det overskydende væk. Sådan. Jeg kan se, jeg kan ikke helt ind. Der. Sådan. Den der. Der er et par tørn mere. Godt. Det er det sidste, vi skal have på. Det er vores disk. Det er sådan golden orange, eller metallisk orange, eller hvad vi skal kalde den. Sætter jeg på røret. Fordi så bruger jeg den lim, jeg bruger til at afslutte bindetråden, den bruger jeg også til at sætte disken fast med. Selve fluen, den bruger jeg som regel i solskin, eller næsten ren solskin. Så holder vi den lige så fast. Og så åbner jeg min saks, kører den op, og så trykker jeg bare med den. Jeg klipper ikke, jeg skærer simpelthen tråden over. Sådan der. Så skærer vi lige uden for billedet her, der skærer jeg lige røret til. Sådan der, i længde. Så lige lidt foran der. Og så tager jeg simpelthen min lighter, brænder en krave. Jeg har en nål igen for at være sikker på, at hullet det ikke smelter helt sammen. Sådan der. Og så er den færdig.